Det giver lidt over Lundvejk igen. Fremragende aktion her også. Og Grønning erobrer Viborg. Øj, klinge. Klart bedre fysisk. Mesteren igen. Sofus Berger glider igennem. Bliver nødsaget til at kigge bagud. Her ligger Jeppe Grønning, der svæver den ind. Og Saxe Spejl! Nej, det gør han simpelthen ikke! Sebastian Grønning! Der Saxe den ind. Det der, det er årets mål i dansk fodbold. Nej, hvor er det lækkert. Er Sebastian Grønning, der fuldstændig ude af balance, så får han alligevel svunget sin krop ind i et vanvittigt Saxe-spark til 3-3. Ja, det er fantastisk, det er jo. Det er Viborg lige nu, og nu er de også effektive. Scorer de på deres chancer i anden halvleg, det her det er en af de sværeste af slagsen. Jeppe Grønning svæver den ind, og han er lige faldet. Han når lige at rejse sig. Nej, hvor er det vanvittigt sparket ind, Sebastian Grønning. Nej. Hvor er det fantastisk godt lavet. Nej. Det der, det er ikke hver dag, vi ser det i dansk fodbold. Det der, det er top verdensklasse af Sebastian Grønning.